Viby Installationsforretning er en installatørvirksomhed, der har specialiseret sig inden for alt elarbejde. I vores hverdag vægter vi kvaliteten højt, når det kommer til produkter og arbejdsudførelse, så alle kan føle sig trygge ved de løsninger, vi kommer frem til. Hvad enten opgaven er stor eller lille, så lytter vi altid til vores kunder, så vi på bedst mulige måde kan vejlede dem. Vi er samtidig LEKON-certificeret, hvilket betyder, at vi er blevet godkendt til at modtage et certifikat, der kan dokumentere, at vi har indført et kvalitetsstyringssystem, der lever op til den danske lovgivning. Ønsker du at vide mere omkring vores virksomhed eller de services, vi tilbyder, så ring på telefonnummer 86 11 45 00 eller besøg vores hjemmeside på www.viby-installation.dk.